Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave en Snapchat Q&A, og det bliver bare sådan, hvor jeg har spurgt jer, om I vil stille nogle spørgsmål. Og så har jeg egentlig bare sådan spurgt om en masse og sådan noget herinde på Snapchat. Og den kan I selvfølgelig lige følge, den vil stå lige her. Men ja, jeg kommer til at lave Snapchat Q&A i dag, og så svarer jeg lige bare på de spørgsmål, der kommer flest af og sådan noget. Så ja, jeg synes egentlig bare, vi skal til at komme i gang. Okay, vi finder bare lige et spørgsmål her. Okay, der er det første. Hvad er din plan efter folkeskole, og hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Så min plan efter folkeskole, det er sådan, jeg vil rigtig gerne tage 10. klasse, fordi at måske har jeg ikke de bedste karakterer i skolen, eller ja. Jeg tror ikke heller ikke rigtig, at jeg sådan er klar til gymnasium, og sådan, der skal tage det sådan virkelig seriøst. Så jeg tror faktisk, at jeg bare vil sådan tage 10. klasse for lige sådan, bare lige at tage det sidste år, hvor man ligesom bare lige kan mærke, at nu, okay, nu er jeg klar til gymnasium. Så jeg vil helt klart tage 10. klasse, så ja. Og hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Altså lige siden jeg var lille, der har jeg rigtig gerne vil være sådan frisør og sådan noget. Nu er jeg sådan lidt kommet lidt ud af det igen, fordi at nu er det sådan lidt mere pædagog, jeg vil være, fordi man kan rigtig meget med en pædagoguddannelse. Man kan både blive pædagog, man kan arbejde i en børnehave, man kan blive pædagog på sådan en skole eller sådan noget. Så man kan rigtig meget med en pædagoguddannelse. Så jeg kunne rigtig godt sådan tænke mig sådan et eller andet med pædagog eller sådan. Så er der en, der spørger yndlingstøjmærke og yndlingsting at lave efter skole. Så mit yndlingstøjmærke, det må nok sådan være sådan, jeg kan rigtig godt lide genbrug. Jeg ved ikke rigtig, om det er et mærke, men ellers så kan jeg rigtig godt lide sådan H&M eller sådan noget. Fordi det har sådan en god sådan pris, synes jeg. Sådan, så det er sådan ligesom sådan noget, man alle kan købe, eller hvad man siger. Så. Og så har jeg også ret meget H&M og sådan noget, så jeg må nok sige H&M. Okay, så er der en, der spørger, hvad vil du hedde, hvis du ikke måtte hedde Sille? Og jeg tror faktisk sådan, at jeg gerne gad at hedde Anna Sofia. Jeg ved ikke, om det vil passe til mig. Ej, det vil det nok ikke. Men jeg ved ikke, måske sådan Cecilie eller sådan. Nej, det ved jeg faktisk overhovedet ikke, hvad jeg skulle hedde. Jeg skulle rigtig hedde Cecilie, men så blev det Sille, fordi min kusine, hun hed Cecilie til efternavn. Så. Men det har jeg ikke rigtig tænkt over. Måske sådan. Ej, jeg ved det ikke. Hvor vil du bo, hvis du ikke skulle bo, hvor du bor nu? Jeg kunne rigtig godt tænke mig sådan at bo i Aarhus eller sådan noget, fordi der har jeg nemlig familie og sådan noget. Og så kan jeg også rigtig godt lide Aarhus by og sådan omgivelserne og sådan noget. Så jeg vil nok vælge Aarhus. P.S. Du er en mega god YouTuber. Tak. Ej, okay, ja. Yndlings-YouTuber. Min yndlings-YouTuber, altså lige siden jeg var sådan lidt mindre, 13 år eller sådan noget, der kunne jeg rigtig godt lide Anne Jensen. Og hende har jeg egentlig sådan fulgt lige siden sådan til nu, så jeg har faktisk fulgt hende sådan i rigtig, rigtig mange år og sådan noget. Men jeg tror at måske nok, det må være sådan, der er rigtig mange sådan, Emilie Malus, kan også rigtig lide Emilie Britting og Olive Brinting. Og der er rigtig, rigtig mange sådan, men jeg kan ikke lige sådan finde en, hvor jeg sådan, der sådan, ja, hende ved jeg nummer 1. Altså der, jeg har rigtig, rigtig mange, så ja. Aarhus vil sådan købe versus København, og der er man nok til Aarhus, fordi igen, der har jeg sådan familie og sådan noget. Aarhus, der jeg kender så ligesom området og sådan noget. København, der har jeg sådan kun været én gang, og sådan, ja, jeg kender ikke rigtig sådan København sådan så godt, eller hvad man siger. Så jeg vil nok sige Aarhus, fordi jeg både har familie der, og sådan, jeg kender byen og sådan noget, hvis I forstår. Okay, så er der en, der spørger, om jeg har en kæreste. Og nej, jeg har ikke en kæreste, og det har jeg ikke haft i rigtig lang tid. Okay, jeg har ikke haft en kæreste i et år, men altså, jeg synes, et år, det er altså virkelig lang tid. Men altså, en kæreste, nej, det har jeg ikke haft. Det kommer jeg i hvert fald lige til i forløbet, fordi jeg ved ikke rigtig, om jeg sådan er klar til at få en kæreste. Og selvom jeg er 15 år gammel, så tænker man sådan, what, er du ikke klar til en kæreste? Men det tror jeg ikke rigtig sådan, fordi at når jeg har haft en kæreste, så føles det som om, at det ikke sådan er rigtigt, eller hvad som man siger. Men det kan også bare være, fordi jeg ikke følte det rigtigt for personen. Så er der en, der spørger, hvad min livret er. Og min livret, det, jeg har rigtig mange. Jeg kan rigtig godt lide mad og sådan noget. Men altså, når jeg får serveret spaghetti med kødsovs, så bliver jeg altid så glad. Fordi altså, når der er mozzarella ovenpå, så yes. Altså, jeg elsker mozzarella, altså sådan ost og sådan, Og jeg kan rigtig godt lide sådan mozzarella ovenpå sådan spaghetti med kødsovs. Og jeg tror nok, det er sådan spaghetti med kødsovs sådan. Og så med masse ketchup og sådan noget. Fuck, det er godt. Og det sidste spørgsmål, det er, hvordan og hvorfor startede du på YouTube, eller hvorfor startede du på YouTube? Og det er et rigtig godt spørgsmål, fordi det er godt nok mange år siden, jeg begyndte sådan der sådan at lave en kanal. Altså det startede egentlig med, at jeg rigtig godt kunne lide at synge og sådan noget. Og så gad jeg rigtig gerne have sådan en kanal eller sådan, hvor jeg kunne lave sange og sådan noget. Fordi så tænkte jeg, at jeg kunne lige blive lige så populær som Justin Bieber måske. Ja, det troede jeg nok, da jeg var sådan, hvor gammel var jeg, da jeg sådan virkelig godt gad at have en kanal. Jeg var nok sådan 11 år eller sådan noget. Eller sådan 10 eller sådan noget, tror jeg. Altså jeg tog det jo ikke rigtig seriøst. Jeg vidste jo, hvordan man redigerede og sådan noget der. Men jeg kan huske, at jeg lå den på YouTube, og jeg synes bare, det var så fedt og sådan noget. Og så holdt jeg egentlig bare op med sådan en lille video op og sådan noget. Men så da jeg blev sådan ældre, og sådan, hvor jeg sådan ligesom var klar til at få en YouTube-kanal og sådan noget, så begyndte
begyndte jeg sådan at tage det seriøst og sådan noget. Men jeg stadigvæk, jeg vidste ikke, hvordan man brugte YouTube, og jeg vidste ikke, hvordan man reagerede stadigvæk. Altså jeg filmede bare på min mobil, og så lå det op på YouTube og sådan noget. Men så skete der jo det, at jeg mistede min kanal, fordi den blev hacket og sådan noget. Det var virkelig, wow mand, jeg blev så ked af det altså. Og jeg havde vidst, hvor meget, jeg havde 300 abonnenter der på nu, eller den, der havde jeg 300 abonnenter, og så blev den hacket. Og jeg tænkte bare sådan, fuck mand, jeg giver ikke op. Så jeg lavede den her kanal, og nu er jeg egentlig bare kommet rigtig, rigtig langt, og sådan, ja. Yeah. Jeg havde virkelig lyst til sådan at give op og sådan noget, men jeg kæmpede videre. Og nu har jeg fået den her kanal, eller det fik jeg for et år siden, og ligesom bare kæmpet. Og nu har jeg så nået til det, hvor jeg sådan har fået 700 abonnenter, hvilket jeg sådan er totalt taknemmelig for, og sådan mega glad for. Og nu har jeg været YouTuber i et år, og jeg elsker bare den der følelse med at lægge videoer op, og ligesom bare mærke, at man har gjort et færdiggjort arbejde og sådan noget. Og jeg bliver 100% ved med at være YouTuber, altså indtil jeg virkelig når langt og sådan noget. Min største drøm, det er jo selvfølgelig at leve i YouTube, men nu har jeg også kun 700 abonnenter, så måske jeg lige skal arbejde lidt mere på det. Men ellers så min største drøm, det er jo sådan at blive fuldtids YouTuber, fordi altså det er jo bare mega fedt at kunne lave det, man virkelig elsker. Ja. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og I sådan fik lidt mere sådan at vide om mig og sådan noget. Det synes jeg i hvert fald, at I kom lidt mere ind på sådan om mig og sådan noget. Og jeg vil rigtig gerne lave de her videoer igen. Så I skal selvfølgelig huske at følge min Snapchat, fordi at ja, der laver jeg Snapchat Q&A, jeg opdaterer, når jeg lægger en video op og alt sådan noget der. Så jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej!